går lige mod skiltet her. Her mod nord af Frans Boes vej ud Hængebjergvej. Okay, skal jeg nok. Der er bænkesæt. Det var da ikke dengang det hele var tilgroet. Der var små vandpytter og sådan noget herinde. Ja. Det var ikke så tæt. Lavede de huler og sådan noget? Ja, vi lavede alt herinde. Ja. Det gjorde vi. Så det første hus, det er det her. Er det dem? Ja. Det ser meget nyt. Det vil have nyt, ja. Hold op, det er der ved at renovere eller et eller andet. Ja. Det er derinde. Det er der, ja. Så der ved hækken, der boede nogle unge børn. Så havde vi jordknoldkrig. Ja. Derovre der boede Claus. Nabodrengen. Dejligt sted at vokse op her. Se alle de her cykelstier og ting. Vejen og det hele, den stille og roligt. Ja. Lille skov bagved. Hvorfor slukker den ikke? Hold op, det er fint hus, det der. Ja, det er det. Ja. Jeg kan ikke lukke det. Jo, nu fik det. Så tager vi skolen bagefter. Vi kan tage til Vismølle. Ja, skolen skal. Jo. Jeg ved ikke, om vi skal køre ud. Det er meget mere tilgroet nu, end der nogensinde har været her. Ja. Cirka her i fandt. Ja. Her midt i. Så tager vi stien ned, skal vi forbi huset bag. Ja, lige præcis. Min bror, han blev løbet. Ja. John var helt afgørt. Den vej. Det er her, man cyklede nedad. Ja. Ej, det er en god sti, det der. Ja, det er meget mere tilgroet. Det ligner meget. Det ligner faktisk lidt det område, du bor ved med stier. Ja, ja. Når man ligger helt. Husk derinde, han havde brumbær, Claus' far. Ja. De her, der var masser af brumbær lige i det her hjørne her. Ja. Det er der så ikke nu. Nej. Det ser helt anderledes ud. Ja. Det må man sige. Danstrup-park. Tvis. Her plejede vi at hænge ved det her hjørne her. Hvad siger du? Her plejede vi at hænge fredag aften. Ja. Lige her med nogle børn og unge. Ja. Sådan en aften. Okay. Så ned ad vejen her. Ja. Der var Tvis auto. Ja. Det er der ikke mere. Mm. Det er sgu her. Der er der et eller andet. Jo, Tvis god. Ja, sgu da. Så stopper vi. Wow. Det er godt det her, der man havde sin cykel til at stå. Mm. Vi havde dem altid til at stå her i siden. Ja. De store børn, der er til at stå der. Ja. Mm. Ja. Det er sgu spændende. Ja. Gå ind og kigge lidt. Ja, lad os det. Stort, så det går til. Hvorfor er skærmen gået ud? Og nu kom den igen.
trængt til at lægge nyt asfalt. Det kan det gøre. Det er overhovedet ikke engang pågået nedad det her. Så er det ikke god ting. På en smal gang. Skal vi ikke gå for tæt på, hvis der går en alarm? Sandkasse, den er også gammel. Den har nok også været der i umindelige tider. Nogle legehus. En vandbane. Legehus her. Bålhytte. Gammel klatrereps eller der. Og så en rutsjebane. Og klatretræ. Ja. Skal der køres?